For 12 år siden var jeg heldig at få en stor udsmykningsopgave, hvor jeg lavede mange skitser og valgte nogen ud, som jeg arbejdede videre med. Og efter det projekt var færdigt, havde jeg den her stavl af skitser, som jeg tænkte, at det var egentlig ærgerligt, at det ikke blev brugt til noget, og måske var tiden nu kommet til, at jeg skulle lave en udstilling med en flok vævede billeder, som jeg jo egentlig ikke har lavet alene før. Jeg har valgt at kalde projektet Slow Art. Mine skitser, som jo bliver lavet på computer, er jo bare forlæg. De bliver oversat eller tolket, når jeg står ved væven. Ofte, når folk kommer på besøg, så undrer de sig over, at jeg kan holde ud, og at det tager så lang tid per projekt, og jeg har det omvendt. Selvom jeg er et utålmodigt gemyt, så er der en værdi og en tilfredsstillelse i, at ting arbejder sig langsomt op. Det vil sige, at jeg mener, at tiden er lagret i det, jeg laver, og at det udtryk, det får, bærer præg af netop den tid. Det vil sige, at der hele tiden er udfordringer, når jeg står og arbejder, og det er faktisk det, der gør, at jeg hver dag synes, at det er interessant at gå på arbejde. Der er ikke ligesom rugbrødsarbejde i, hvor jeg bare skal væve derud af uden at tænke mig om. Det er konstant koncentration. Ofte skal ud og farve nye garner ind for at finde de rigtige farver til at lave kontrast til det, der er vævet, eller udtrykke det, som skitsen kan forbedres ved. Noget andet er jo, at når jeg bruger så lang tid ved væven, så er der god tid til at tænke over, hvorfor i alverden laver jeg det, hvorfor jeg væver egentlig. Og det er, tror jeg, fordi at det vævet har en sanselighed, det har en tekstur, som er som er næsten umulig at få i andre medier. Selvfølgelig kan man have pastose malerier, hvor skygge og lys også fanges og laver nye tilbagemeldinger af farver og intensitet, men væven har det i sig, at der er, at når lyset falder på det, dannes en masse små skygger, og sammenhængen mellem de skygger og det lys giver en intensitet i farvetilbagemeldingen, som er helt utrolig, og som er noget, man sanser, og noget, man ser, men har svært ved at forstå, før man går helt tæt på overfladen og ser, at det her faktisk vævet. Fordi man skal egentlig ikke så langt væk, så opløses den pixelartethed, som vævens overflade kan have, og det fortætter sig til et billede, men med en intensitet i farvetilbagemeldingen, som er enestående. Og det er en anden årsag til, at jeg har arbejdet med det her medie, selvfølgelig også fordi jeg har arbejdet med det et helt liv, og på den måde er blevet ret god til det, kan man sige. Jeg har prøvet at male på et tidspunkt, og det passede slet ikke til mit temperament. Det var for nemt, eller det var for hurtigt, eller også havde jeg bare ikke talent til det. Når tæppet er færdigt, bliver det klippet af og rullet ud, og så får jeg chokket eller overraskelsen. Ved hvert billede tror jeg, at jeg bliver verdensmester. Og hvert billede er for så vidt en fremkaldelse af et indre billede, og det indre billede, det er jo altid verdens bedste billede overhovedet. Og skuffelsen er altid stor, når jeg klipper det af væven igen, fordi det viser sig, nå, så bliver jeg jo heller ikke verdensmester denne her gang. Men en gang imellem er jeg heldig med, at når tæppet kommer af, det har jo været nogle måneder undervejs, nogle gange rigtig mange måneder, hvis det er kompliceret eller stort, så har jeg jo dannet mig et billede inde i hovedet om det her mesterværk, jeg har lavet. Problemet er, at jeg kan kun se 30 cm ad gangen, når jeg væver, før det forsvinder bag en bom og bliver rullet op på en anden bom. Så det er et billede, der er dannet i mit hoved. Langsomt vender jeg mig til, hvordan det ser ud, og som regel er det acceptabelt, vil jeg sige. Det er aldrig det her helt geniale mesterværk, og det er måske det drive, som jeg, ligesom så mange andre kunstnere, går efter hele tiden, at prøve at opnå det sublime, det enestående, det der for alvor giver form og billede til det, jeg indeholder.